Vi har om Nelly.com. Først vil vi fortælle om Nelly som en virksomhed. Nelly.com er Nordens største online-butik for modebevidste mænd og kvinder. Deres målgruppe tilhører alderen af 18-35 år, men med Nellys 850 forskellige varemærker tilbyder de et kæmpe sortiment, som hele tiden er opdateret. Nelly tilbyder endda sine egne varemærker, såsom NLY, Trend og NLY Shoes. Nogle af deres øvrige varemærker er Jeffrey Campbell, Converse, Elise Ryan, Odd Molly, Prime Boots, Hunky Dory og Cheap Monday. Deres kategorier omfatter sko, tøj, kjoler, festkjoler og meget mere. Nellys produktparametre. Nellys produkt er primært tøj til kvinder. Nelly har dog også et udvalg til mænd, men de henvender sig primært til kvinder. Nelly har deres eget mærke, men markedsfører dog også nogle andre producenters mærker. Dette betyder, at Nelly har et bredere sortiment, hvilket gør, at Nelly kan ramme flere kunder inden for den samme målgruppe. Det er en god ting for Nelly, da det skaber en større omsætning samt et større kendskab for selve virksomheden. Nelly yder den service at have 14 dages fuld returret på deres varer, så frem at kunden kan levere varen i den stand, som den selv blev leveret i. Man skal dog også selv betale for forsendelsen af ens returvare. Nellys prisparameter. Nellys priser på deres varer følger meget op på andre udbydere tøj. Nelly fører f.eks. januarudsalg, ligesom alle andre virksomheder gør i januar. Det gør, at Nelly til en markedsfølger, da Nelly fører andres forældre produkter, sætter udbyderne af disse produkter en pris på det givne stykke tøj. Nelly har dog en faktor, som kan konkurrere mod andre virksomheder, nemlig deres eget mærke Nelly. Gennem deres eget mærke kan de selv styre, hvad de vil tage for tøjet, hvilket gør dem mere konkurrencedygtige over for andre udbydere. Nellys betalingsbetingelser lyder på, at man selv skal betale for varen, før den bliver sendt. Det gør, at Nelly aldrig får problemer med, at kunder ikke gider betale, når kunden har fået det givne produkt. Nellys distributionskanal. Nelly benytter sig af direkte distribution. Det gør det, fordi at de sender varen direkte til kunden. Den direkte distribution gør, at Nelly har mere styr på leveringen til kunden. Fordelen er, at Nelly har fuld kontrol over deres leveringsproces. Det gør nemlig, at Nelly slipper kontakt mellem unødvendige mellemhandlere. Ulemperne kan være større lageromkostninger for Nelly, da de skal have produkterne, når kunderne bestiller dem. Deres mellemhandlere sørger for, at der er et bredere sortiment, så de ikke kun sælger deres eget tøj. Når Nelly sælger andres produkter, som har anderledes udseende og pris, får Nelly et bredere målgruppe. Det negative ved at købe ind fra mellemhandlere er større omkostninger til transport og finansiere af lager. En stor fordel er, at der ikke er lige så mange personlige omkostninger, når man har en e-handel. Når man har en e-handel som Nelly, alle andre butikker, for man har et større geografisk marked, da de kan ramme alle mennesker i Danmark. En netbutik kan aldrig lukke. På den måde kan kunderne altid få fat i Nellys varer. Når man handler på nettet, skal man heller ikke tænke på, om der er en stor kø i butikken. Ulemperne kan være, at de har en større omkostninger i forhold til transport og forsendelsesperioder. Det er tidskrævende, når folk sender deres varer retur, og på den måde kan det blive en tidskrævende proces, som kan gøre, at kunderne ikke kommer tilbage og handler. Når folk shopper i butikkerne, kan de selv prøve tøjet, se farverne og mærke kvaliteten. Det kan man altså ikke på en e-handel. Nellys distributionsstrategi. Nelly distribuerer deres eget mærke samt produkter fra andre mærker gennem deres hjemmeside Nelly. Derfor er Nellys distributionsstrategi direkte distribution på konsumentmarkedet, hvilket er kendetegn for en e-handelvirksomhed. Nellys fremtidige distributionsstrategi. Nelly kunne begynde at distribuere sig gennem fysiske forretninger. Det ville skabe en større troskab til kunderne, da det vil få en mulighed for fysisk at gå ind i en forretning og stille eventuelle spørgsmål. Det vil skabe en form for fysisk kundeservice, hvilket giver en større troskab til kunderne. Hvordan det slukker man for det? Det ved jeg ikke. Hvad fanden? Er det den? Ja, jeg tror det er den der foto på. Yes. Er det bare her?